Okay, det stille. Okay, så screencast om eksponentiel vækst. Jeg skal gøre rede for eksponentiel funktion. Jeg skal komme ind på betydningen af tallene a og b, samt hvordan a og b kan bestemmes. Okay, så vi har a og b, og vi har en kat i baggrunden, der miaver. Nå, yes. Først og fremmest så kan vi sige, at her der er a lige med vores fremskrivningsfaktor. Vores fremskrivningsfaktor, det er også det, som vi kan kalde for vores fremskrivningsfaktor, det er vores 1 plus r. Vores r, det er vores procentvise stigning, som ligger til den her etter. For hvis 1 det er hvis a er lige med 1, så er det bare sådan en lige funktion. Og når vi har den her r, så er det den procentvise stigning, eller hvis a er over 1, så er den voksne. Og hvis a er under 1, så er den aftagende. Så det kan for eksempel også være minus r, hvis det er en aftagende funktion. Men som hovedregel siger man, at det er 1 plus r. Det er specielt også noget, som man bruger når man laver kapitalfremskrivning, hvor vi bruger den her som rente, og ikke bare som procentvis stigning. Hvis vi lige vil have den med, så er kapitalfremskrivning også en del af eksponentiel vækst, men man regner den som en del for sig selv. Altså vi har FAN, som der også er K, som der er vores kapital, som der er lige med K. 0 her. Som vi så ganger med den her 1 plus r. Det skal altid være i parentes, så vi får den rigtige værdi her. Og så heroppe, der skal vi bare sætte den i n, som der er antal terminer. Og det er et tidsspring. B i en eksponentiel vækst, det er vores begyndelsesværdi. Yep. Vores begyndelsesværdi og vores fremskrivningsfaktor, det er det, som vi kalder for konstante. Mens vi har y og x, som der er variable. Konstant, det betyder, at hvis vi har sådan en ligning her, så a og b, det er tallene, som der ikke ændrer sig. Mens x skal ændre sig, og som der så kommer til at have en effekt på y herovre. Hvis vi nu har et koordinatsystem, hvor i at vi så skal finde a. Vi finder først og fremmest a, og så finder vi b bagefter. Hvis vi nu har sådan en, så kan vi sige, at vi finder a ved at sige, skal vi lige sætte matematikfølgen herovre, sådan en bandit der, nej, sådan der. Vi tager vores x2, sådan der. x2 minus vores x1, og så hernede, hvor det mere avanceret er, så har vi vores y2 og vores y1. Det er formlen for at finde vores a-værdi. Og så bagefter vi har lavet den, så kan vi så sige, at b er lige med. Og så skal vi sætte den her ind igen. Sådan er y1 minus, eller det er ikke minus, det er med a. Og så skal vi så have x1. Principielt så kan det her også være x-værdierne, vi bruger. Vi skal bare vælge en af vores punkter fra vores koordinatsystem her. Der er et eller andet bogstav, man bruger for det. Man kan ikke huske det præcis bogstav, men det kan lige så godt være vores... nu har jeg også skrevet. Ja, det kan lige så godt være vores 2 værdier her. Ikke vores x eller y-værdier, men vores 2 værdier her. Jepper. Nu skal jeg se, hvad kan vi ellers sige? Ja, hvad skal vi sige? Vi har x
eller nej, hvad hedder det, a er den procentvise stigning af y, som vi så får ganget op med x, som så frembringer y her. Ja. Okay, hvis vi nu for eksempel har en formel, hvor vi siger, at vi kender vores y, b og a-værdi, men vi mangler vores x-værdi, fordi vi kan let ved, hvor vi finder a, vi ved, hvor vi finder b, og her der kan vi så se, hvor vi finder y-værdien. Hvis vi mangler vores x-værdi, kan vi så snakke om. Så hvis vi så først kigger på, at vi har den her formel, ikke? Boom. Så kan vi også godt finde ud af at lave en formel, der viser os, hvordan vi laver noget andet. Det var en opgave, vi har lavet for noget tid siden. Bum. Så kan vi få den til, først og fremmest, så kan vi få den til at hedde, hvad hedder den så? Så skal vi sætte sådan en her. Vi skal bare lave det sådan spot on her. Y videre med b er lige med a i x, det bliver det til. Ja. For herover der har vi b i gang med a i x, det dividerer, så bliver det, så fjerner vi bare b her. Men herover der bliver det bare y divideret med b, naturligvis. På grund af det, vi kan noget b herover til at starte med. Så for den her, så kommer vi så til, nu hvor vi snakker om den eksponentielle funktioner, så kan vi også bruge logaritmen. Så vi kan så lidt som ingenting bare sætte logaritmen på her. Uden for vores ting her, så kan vi sige, at y er lige med b i det her. Hosa er lige med log til a i x. Forkert. Sådan der. Jepper. Når vi gør det her, så kan vi også lige så godt bare sige, du kan bare kopiere. Det er ikke lidt lettere, det må det være. Så kan vi sige, log her. Så kan vi lige så godt sige, y er lige med. Så jeg siger minus log til b. Og så det her over, så har vi så her kan vi så gang x'et ned. Så vi siger x ganget med log til a. Ej, hvad er jeg lige op? Vi må lige vente en lille smule. Yes, og hvis vi så stiller det her op som dividerer ting igen her, så har vi den, der hedder, eller som et stort dividerstykke, kan vi kalde det. Så det var sådan en der, det var da lige lovligt voldsomt. Vi skriver den bare for ny log y her. Så er det minus log til b. Så hernede har vi så log a. Og det burde så være, det vi egentlig gør, det er bare sådan, i stedet for at gange med a herover, så dividerer vi det med a, så det kommer herover, og så x, der bliver isoleret. Det er også det, der har været målet hele vejen igennem her, selvfølgelig. Så den her, satan her, så for at få det til at se ordentligt ud, så kan vi bare sætte x her, så x bliver fundet ved, at man har de andre værdier her. Vi skal bare bruge logaritmen i stedet for jepper. Skal vi tage mere? Hvor lang tid har vi kørt? Kan vi se det? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvornår vi kørte. Lige meget. Fint nok. Vi tager lige lidt mere, og så må vi se, hvordan det så kører. Hvad kan vi ellers sige? Kapitalfondsregningen har vi sagt. Ja, hvis vi snakker om A igen her, så hvis A skal være over 0, men under 1. Altså hvis A er under 0, A er over 0, men under 1, så er den aftagende. A kan ikke være under 0. Og hvis A er 1, så er det ikke en eksponentiel funktion, for så vil bare have en lineær stigning, fordi der vil ikke være den der procentvise stigning eller fald, så det vil teknisk set ikke være en eksponentiel funktion.
Linjen i en eksponentiel funktion krydser aldrig x-aksen. Bonusinfo. Ja, vi kan snakke om fordobblingstid og fordoblingskonstanten og halveringskonstanten, tror jeg det hedder. Jeg er ret sikker på. Vi har, hvis vi tager halveringen først, så mener det TH, altså tiden for halveringen, kan vi se det på. Den er lige med, det er igen logaritmen, vi arbejder med her. Så vi har logaritmen til en halv, altså 1 divideret med 2, så en halv, ja. Og så hernede, der har vi bare logaritmen til a. Det, som vi kan gøre her, det er, hvis vi, vi kan lige lave fordoblingskonstanten også. Fordoblingskonstanten er ikke helt så skarp på som halveringskonstanten, men 2, fordi det fordoblings. Skal vi se her. Halveringskonstanten, den bruger vi for eksempel i fysikkens verden, hvis vi kigger på et grundstof, eller radioaktive stoffer, så snakker vi om, at de har en halveringstid, som der er tiden, der skal gå, før at vi har halvdelen af det her stof tilbage. Der findes også et isotopisk skema, men så kommer det i noget fysik. Jeg tror, det hedder isotopisk skema, hvor vi kan se, hvor halveringstiden og hvor lang tid der er fra det ene til det andet. Og sådan. Det bruger man for eksempel den her til. Den her halveringskonstant. Har vi mere, vi skal sige? Vi skal jo ikke komme ind på kapitalpromskrivning. Det er bare eksponentiel vækst. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået. Jeg har ingen anelse faktisk. Nå, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, jeg har mere at sige. Vi har fundet A og B, og vi har snakket om, hvad det er for noget. Og vi snakker om begyndelsesværdien, hvad det betyder. Begyndelsesværdien, sådan ekstra her. Begyndelsesværdien, det er den værdi, som der fortæller os, hvis vi nu har et koordinatsystem, og så på vores y-akse. Vores b-værdi fortæller, hvor på y-aksen, at vores linje den skærer. Altså vores begyndelsesværdi, hvor på y-aksen, at linjen den ligesom skærer. Det er det, som b-værdien forklarer. Ja. Yeah. Bum. Jeg tror ikke, jeg har mere, jeg lige vil forklare her. Der er sikkert gået tid nu. Jeg håber. Vi stopper skærmoptagelse. Yes. Du helt godt hen bag. Okay.